Hej, jeg hedder Laura, og jeg vil gerne snakke om det projekt, jeg lavede sidste år på KEA, som hedder Tautomat, hvor vi skulle gå ind og forbedre nogle touchpoints på kunderejsen. Og det jeg lærte, har jeg sagt, det var fra Tautomat? Det jeg lærte allermest, det var helt sikkert det her med, hvor vigtigt det er at have den her røde tråd, som du følger, når du skal udarbejde noget som helst overhovedet ved konceptet, når du skal finde ud af alt brandstrategi, alt brandidentitet, markedsføring overhovedet, alle kommunikationseksempler. Det skal simpelthen bare stemme overens med den her røde tråd, hvilket du får gennem gennemarbejdet, virkelig god research, hvor du hele tiden kan holde dine findings op mod din røde tråd og være sådan her, hvad fandt vi ud af, hvad skal vi løse? Så den her, nu siger jeg det igen, den her røde tråd, super vigtig. Så tror jeg også, at noget af det, jeg virkelig også tager med, det er den her måde, vi brainstormede på og fandt på idéer, og jeg lærte bare, at der er ikke noget, der hedder dårlige idéer. Der er kun idéer, der ikke lige passer til den her røde tråd.